Hej Vagn. Vi er i gruppe 3, og vi har om den globale opvarmning og konsekvenser af klimaforandringer. Den globale opvarmning. Den globale opvarmning betegner den aktuelle klimaændring, der medfører en stigning i den globale gennemsnitstemperatur. Vi kan mærke og se klimaforandringerne både i naturen og i samfundet. Der er mange konsekvenser, og de hænger sammen på forskellige måder, og nogle forstærker hinanden. Klimaforandringerne vil både få konsekvenser for mennesket og resten af de arter, vi deler jorden med. Den globale temperatur er steget siden 1800-tallet, og stigningen har specielt været stejl inden for de sidste 30 år. Havene har optaget omkring 80% af den globale temperaturstigning, som klimaforandringerne har medført. Fordi vandet bliver varmere, udvider det sig, og hvilket blandt andet fører til, at isen langsomt smelter på Grønland. Hvis isen bliver ved med at smelte, så kan vi ende med, at vandet forstyrrer de eksisterende havstrømme i oceanerne, og hvis vandet bliver ved med at smelte, så vil kysterne blive oversvømmet. Der vil også komme voldsommere og mere ekstrem vejr i verden, hvilket også er en reaktion på klimaforandringerne. Varm luft kan indeholde mere vand, som resulterer i kraftigere nedbør. Varmere luft og varmere vand i oceanerne sætter gang i kraftige cykloner og orkaner, som også kan føre til voldsomme oversvømmelser andre områder plages af tørke og herefter er voldsom nedbør. Hvis klimaet ændrer sig kraftigt, så kan det få stor betydning for befolkningen verden over. For nogle mennesker betyder det, at deres landsbyer og marker oversvømmes på grund af den stigende vandstand. Nogle steder kan det betyde, at regnen kan udeblive. Afgrøder kan ikke vokse på grund af tørke, eller at afgrøderne bliver oversvømmet. Så hvis folk ikke kan dyrke deres afgrøder, både på den nordlige og sydlige halvkugle, så vil vi opleve en større forekomst af sygdomme på grund af de højere temperaturer. Klimaændringerne for Danmark gør, at vi får mere vand, mere vind og mere varme. Vandstanden bliver højere, og det regner mere. Det kan blandt andet give flere oversvømmede kældre og kloaksystemer. Der er mange negative ting ved klimaforandringerne, men der er stadigvæk også positive ting. Blandt andet vil landbruget i Danmark forbedres. Klimaforandringerne gør, at det bliver varmere, og så kan vi blandt andet her i Danmark dyrke nye afgrøder såsom majs. Man kan også drage nytte af, at klimaforandringerne kommer til at ramme hårdere andre steder i verden end lige her. Hvis vi får temperaturstigninger på op til 2 grader eller måske lidt højere, vil det kunne provokere landbrugsproduktionen i Danmark. Det vil være positivt for majs og kornprodukter som hvede og græs, og man kunne måske også komme til at dyrke for eksempel en sojabønne. Hvis det regner meget, giver det bedre afgrøder. Det gør, at vi er fri for at bruge tid på at vande vores planter, og dermed skal vi ikke bruge hverken tid eller penge på vandingsmaskiner eller vandlager. Men det er ikke kun i landbruget, det vil give fordele, hvis det bliver varmere i Danmark. Vores turisme derimod vil blive højere, og flere folk vil kunne tage på ferie i det danske. Danmark kunne muligvis blive en turistattraktion mere end vi allerede er. Noget af det, vi kan gøre, er at spare på energien. Brug en sparepære, husk at vandhanen ikke må løbe, eller tage bus eller cykel i stedet for bil. Der er mange små ting, man kan gøre i sin hverdag. Det er ikke nogen specielt store ting, men hvis vi alle sammen gjorde det, ville det gøre en stor forskel. Det ville også kunne hjælpe miljøet, hvis vi alle indtog mindre kød og mælkeprodukter. Fordi kød er en af de meget eftertragtede varer, og hvis vi skal lave mere kød på den samme tid, vil det kræve, at vi skulle fælde flere skove for at få plads til dyrene og deres foder. Mens mælkeprodukter kommer fra kvæg, som udleder store mængder af metangas og CO2. Det vil også være smart, hvis vi begyndte at genbruge og sortere vores affald, eller sagde nej tak til reklamer og aviser. God dag.